Jeg har kun én gang fotograferet Dan Tyrell med det specifikke formål at billedet skulle offentliggøres. Det var i 1973, hvor jeg var hjemme hos ham. Det var første gang jeg mødte ham, og jeg lavede også et interview med ham til Bladet Go. Vi blev gode venner, og vi mødtes jævnligt til et glas øl, eller vi skiftede til at give frokost. Og jeg havde så altid. Kameraet med over skulderen og snåbede lige nogle billeder. Det her billede er jeg særlig glad for. Og øh, faktisk er det også et af Chili Tyrells yndlingsbilleder af ham. Hans gamle ven og musikmarker, øh, Tømmer Claus, øh, fortalte mig engang, hvorfor det her billede var noget særligt. Og det var netop fordi, at han ikke havde sit fotografsmil på. Dan havde sådan en speciel måde, når han skulle fotograferes. Men øh, her havde vi været ude og få en frokost eller en øl, og øh, jeg havde bare kameraet med og snuppede lige nogle billeder af ham, så det var sådan, hvad skal man sige, ufarligt. Og derfor så fik jeg et billede, der var mere den ærlige og sande Dan Tyrell. Peter Thorup er vel om nogen øh, eksponenten for eller symbolet på øh, den danske beatmusik, beatrock-gitaren. Øh, ikke mindst da han øh, var med i den legendariske gruppe The Beefeaters øh, tilbage i 60'erne. Men også senere øh, var, han, var han en markant person og øh, nød stor respekt. Jeg er særlig glad for det her billede af ham som jeg har taget hjemme hos ham i 1972. Han var lige kommet hjem efter en øh, længere periode, meget succesfuld periode i udlandet. Jeg har godt lide det her billede, fordi øh, han sidder og nærmest ligner sådan en øh, mexicansk meksikansk ranch ejer eller sådan noget, og han udstråler sådan til øh, tilfredshed og selvtillid. Jeg synes, det illustrerer den der aura, der stod om Peter Thorup. Det var en engelsk billedredaktør, der gjorde mig opmærksom på, at et billede, jeg havde taget af Jimmy Page fra Led Zeppelin, havde nogle ganske særlige kvaliteter. Det er et billede, jeg tog, da jeg var 18 år i kb i 1970. Mange mener, at for at være et godt billede, så skal det være et skarpt billede. Intet på det her billede er skarpt. Jimmy Page øh, hopper frem på scenen, og jeg prøver at følge ham med kameraet, og så bliver baggrunden uskarpt. Han hopper en lille smule hurtigere, end jeg følger ham, og så bliver han uskarpt. Og til sidst så kommer hans højre hånd sådan op af gribebrættet og bliver helt sløret. Det er jo det, der har givet navn til billedet. Jimmy Page har kaldt det The Wush Picture. Det glæder mig naturligvis, da Jimmy Page øh, udvalgte det her billede til at være et af de fem bedste billeder, der er taget af ham.